ser Christian Moyet kommer ind og dækker Morten Gren her. Som bliver angrebet fuldstændig uden grund. Det virker helt... Prøv at se her. Hvem er det, vi har det der? Det er Slot og... Det er helt vildt Christian Moyet, som kommer ind for at hjælpe Morten Gren. Og Slot kan overhovedet ikke slippe på Christian Moyet. Han er fuldstændig vild. Han er fuldstændig amok der. Prøv at stoppe det. Jeg kan godt forstå, at Christian Moyet han er tosset her i den situation, Steno. Helt urimeligt stop. Altså det hele starter med en fuldstændig sindssyg tackling her. Prøv at se her, hvordan de venter i billedet. Altså fuldstændig, hvad det er Morten Gren, altså en lille mand. Og så kommer Christian Moyet og hjælper. Morten Gren. En grund til det der, Jesper Andersen. Usympatisk. Det er også vist ud her. Jeg tror, det var Christian Moyet, der blev vist ud af isen. Ja, og det skal han også, fordi han fortsætter med at slås. Det gør han. Helt korrekt, Mads. Helt korrekt, og Slot også kommer ud af isen her. Og så er det Slot. Begge går ud for slagsmål, og det synes jeg er i orden. Ser her så Ulrik, ser vi Slot på vej ind. Boksen. Ser vi så Ulrik Hansen og Peter Gren, de to holdskaptajner, snakke med hoveddommer Fabricius. Og vi har Fabricius, han har den lange dosmerseddel fremme. Jeg tror, at der er blevet skrevet et par numre op her, og... Ser Andersen nu herovre bokser i Rungsted-boksen. Ja, det er ikke populært, det han gør der, Jesper Andersen, fordi Morten Gren, han er altså en spiller på 16 år. Let's go!